ud på et ordentligt eventyr. Jeg synes bare, det lyder fedt at sejle. Må vi se, om jeg kan lide det. Delfiner, Rumle! Jeg vil gerne udfordre mig selv. Jeg synes, skulle der ske noget andet i mit liv. Jeg har ret svært ved nogle af vores regler, og det synes vi ikke er fedt. Skibet 5 måneder for evigt. Hvis de her idioter kan, så kan jeg det også godt. Nu på DRTV. Så er det endelig tid til Melodi Grand Prix. Og hvor har jeg dog glædet mig. Det har en helt særlig plads i mit hjerte. Her der samles unge kræfter og ældre kræfter. Det er super vigtigt, at man er totalt sig selv. Det er en fest, vi alle sammen kan være med til på tværs af det hele. Hvor man ligesom føler, at man passer ind. Fællesskab, det glimmer. Konfetti. It's a gay Christmas. Herhjemme, der elsker vi bare Melodi Grand Prix. Nej. Så skal vi hygge. Hej Frederikshavn. Ha' den mest fantastiske aften. Jeg håber, at I har en rigtig dejlig aften hjemme i stuerne. Vi glæder os virkelig meget til Melodi Grand Prix. Hej, så det er endelig Melodi Grand Prix. Jeg kommer til at sige noget fra nu. Vi vil ønske det største pøj til alle deltagere i aften. Og jeg er så spændt på jeres vegne. Det er jer, der gør Melodi Grand Prix til det, der er Melodi Grand Prix. Så er hele Bornholm klar til Melodi Grand Prix. Vi glæder os helt vildt til Dansk Melodi Grand Prix. Det gør vi nemlig, og det er så fedt, det her i Frederikshavn. Direkte fra Arena Nord i Frederikshavn. Byd velkommen til aftenens værtspar. Sara Bro og Alex Høgh Andersen. Venner, så er det endelig blevet tid til Dansk Melodi Grand Prix 2026! Ja! Tak! Hvad skal der ske nu? Er der efterfest? Jeg kender ingen, der har så meget romantisk tone i sig. Han kan fuldstændig forsvinde i en helt anden verden. Landsbyens Gadekær blev i 1966 den mest solgte singleplade i Danmark. Der var ingen af os, der havde drømt om, at det nogensinde ville ske. Det blev et kæmpe vendepunkt. Han er manden bag tusinder af sangtekster. Og 9 af dem har vundet Dansk Melodi Grand Prix. Den er her. Mød kongen af dansk pop gennem 60 år, Kjeld Haik. Nu på DRTV. Der er en betjent, der har afgivet skud mod en borger, og det er en